Mums, mad, mums og mere. Goddag og velkommen til Mad med Mums og mere. Jeg er jeres vært, Henrik Mums Andersen. I det her program skal vi lave god nordisk mad og se spændende indslag med spændende mennesker fra vores lille afkrog af verden. I dag skal vi lave gratinerede jordbærrejer. Men inden vi gør det, så ser vi lige et første indslag. Rigtig god fornøjelse. Lærerkonflikten er over os. Men det er som om Kommunernes Landsforening stadig ikke forstår, hvor krævende lærergerningen er, og at vi simpelthen ikke kan gå mere ned i forberedelsestid. Nu underviser jeg i biologi og matematik, og for en biologilærer er det specielt vigtigt at holde sig opdateret med den rivende udvikling i de danske skove. Dette er meget tidskrævende, ligesom det også er tidskrævende og stiller utroligt høje krav til den enkelte lærer at forberede en matematikundervisning. Og KL har absolut ingen idé om, hvor lang tid vi lærere bruger på at rette elevernes opgaver. Jeg mener, det er fuldstændig grotesk, at KL vil skære i lærernes fritid. Forberedelsestid. Kan vi tage den om? Ja, det gør vi godt. Jeg mener, det er fuldstændig grotesk, at KL vil skære i lærernes forberedelsestid. Tak fordi I lyttede. Velkommen tilbage. Det første, vi skal gøre klar, det er jordbærne. Hvis man nu er en nagerøv og skal skynde sig alt muligt pis og bruger de her billige, frosne marokkanske jordbær, så har de et trick. Den varme hane. Så er de sgu klar. Vi skal lade hul i den nu, så regnen kan være der. Vi bruger en kuglepind i dag, det er sgu bedst. Ja, det her det tager lidt tid. Men jeg laver også færdig, og så ser vi lidt indslag. Jeg hedder Claus og er 30 år gammel. Jeg vil gerne sende advarsel til de forældre, der lader deres teenagebørn drikke alkohol. Jeg har et alkoholproblem. Jeg begyndte at gå til fester, da jeg var 14 år gammel. Der drak vi Bacardi Breezer. Jeg var uden for mine forældres opsyn, og derfor fik jeg aldrig lært at drikke øl. Og den dag i dag kan jeg kun drikke Breezer. Det gør, at jeg er svært ved at få nye venner. Jeg forsøger at skjule mit alkoholproblem. Men lige lidt hjælper det. Så forældre, husk på, at det er jeres ansvar at lære jeres børn at drikke ordentligt. Øl og Fernet Branca. Så blev jordbærene klar. Og nu skal vi have kogt rejerne. De skal koges i en vidunderlig suppe. Den hemmelige ingrediens. Et fedløg. Og imens rejerne koger en 20 minutters tid, så tager vi lige et indslag. Velkommen til Danskernes Holdning. I dag skal vi tale om multinationale selskaber, der ikke betaler skat i Danmark.
Hvad synes du om, at mange multinationale selskaber i Danmark undlader at betale selskabsskatten? Det har jeg ingen holdning til. Jeg interesserer mig for 3 ting. Det er mig selv, og så er det mig selv, og så interesserer jeg mig også lidt for natur. Ja. Okay, men... Jeg synes fandme, det er noget svineri. Hvad mener du om, at der er mange multinationale selskaber i Danmark, der ikke betaler selskabsskat? Det synes jeg, der er pisse fedt. Hvis de begyndte at... Nu siger du Nestlé, det er ikke også? Nestlé, det er natur. De har den her billede af en gøgeunge, der er ved at skubbe de andre unger ud af reden. Det er natur. Altså, så vil de flytte arbejdspladserne ud af landet, hvis de skulle. Og så ryger de til Polen. Men man kunne jo også tage de skattepenge og bruge dem på noget naturgodtgørende, for eksempel. Nu siger du interesserer dig for naturen, jo. Ja, natur, det er godt. Nu tager de her hasselmus, de har jo fået den her bro. De har det svært, de små kræ. Ja, så kunne de jo få sådan en lille Suzuki Swift alle sammen. Det ville fandme være en dårlig idé. Hvad fanden skal en hasselmus med en Suzuki Swift? Nej, så er det alligevel bedre, at den lille gøgeunge får det hele. Jeg siger tak. Farvel. Så står der en eller anden på lak, og så står han og trykker ned i dit chokolade. Stik lige en finger i der, så er der sådan en post finger i dit stykke chokolade. Fandme ulækker dig. Farvel. For helvede på, eller hvad? Så er regnet stået til afkøling. Så skal de bare ind i overværet. Sådan her. Det tager lidt tid. Så mens jeg står og laver det sidste, så ser vi lige et indslag. Mit navn er Erik. Jeg er hobbyarkæolog. Jeg har i et halvt års tid søgt efter arkeologiske fund på plænen lige bag os. Uden held. Men jeg er overbevist om, at der er noget. Ja, havde det stået til mig, så havde jeg jo fået hele plænen gravet op. Men det kan man jo ikke få lov til, at beboerforeningens formand Niels Ole. Så jeg er nødsaget til at bruge metaldetektor. Tricket er jo at afsøge så stort et område som muligt. Der er jo meget svindel inden for arkeologfeltet. Se bare den tydelige forfalskning af guldhornene, der står udstillet på Nationalmuseet. Derfor står det mit hjerte meget nært at opretholde en høj arkeologisk moral. Drømmen er jo et danefæ. At finde et unikt stykke kulturarv. Det vil jo samtidig betyde, at Nationalmuseets gravemaskiner vil komme rullende ind og jævne det hele med jorden. Det vil jeg gerne se Niels Ole prøve at sætte en stopper for. Jeg skal lige slå en streg. Dumme Niels Ole. Ja, så tror jeg sgu, der er bid. Ups. Det er sgu et danefæ. Prøv at se en gang. Men det største fæ, det bliver da Niels Ole, når gravemaskinerne de kommer tordnende ind i morgen tidlig. Ha, Niels Ole. Så er opberegningen næsten klar. Vi mangler bare gratineringen. Sådan. 180 grader, et kvarters tid, og imens de står og bager, så ser vi lige et lille indslag. Er du en stærk mand i alderen 40-60, så er Liberal Alliance noget for dig. I Liberal Alliance er vi imod fedtafgiften. Ikke alle er på slankekur ligesom Gucci-Helle. Jeg er en stor liberal dreng, og jeg har ikke brug for statens hjælp til noget som helst. I Liberal Alliance mener vi, at man skal have lov til at tage sin kniv med på fisketur. I Liberal Alliance mener vi, at man skal lade falde, hvad ikke kan stå. I Liberal Alliance frygter vi den stigende feminisering af samfundet. Derfor følger vi alle sammen Simon Emils fremragende eksempel. Så husk, at du til lav skat, kuglested og ignorance sæt kryds ved Liberal Alliance.
Mums. Så er der gratineret jordbærrejer. Man kunne strøbe med nogle friske grannåle. Men personligt er jo ikke sådan noget Noma-pis. Se med næste gang, når vi skal lave vikingesushi. Og indtil da, hold jer munter. Mad med mums, mad med mums.